Dansk Waystage, Hverdag, Kursistpræsentation, Jiao, DU, 2-3. Min hverdag. Jeg vågner op klokken 7. Bagefter spiser jeg morgenmad og cykler til sportsskolen. Jeg har sportsskole til klokken 12. Bagefter arbejder jeg. Arbejder om alle eftermiddagen. Ja, men jeg har fri om aftenen. Jeg slapper af, og jeg lærer lektier, eller jeg ser film, jeg øver så min sprog med min sprogven. Ja, det er mange ting, ja. Tak.